Det er nu godt 4 måneder siden Mads Rasmussen vandt OL-guld i dobbeltsculler. Altså, jeg kan jo ikke blive helt på det topniveau, jeg var for et halvt år siden, hvor jeg ikke lavede andet end at ro, men jeg vil gerne blive så tæt på som muligt. For tiden forsøger han at få tid til at træne 5 gange om ugen, men det kan være svært. Jeg skal have passet mit studie, jeg skal se at komme videre med det og have indhentet noget af det forsømte. Studiet er 7. semester på medicin, hvor han lige nu er i klinikophold på Rigshospitalet. Med al den roning har det taget ham 7 år at komme så langt, men nu hedder det studier på mere end fuld tid, og ikke nær så meget tid til roning. Det underlige er, at det bliver hårdere og hårdere at træne hårdt. Det er dårligt form, man kommer i. Men selvom guldmedaljen er lagt ind i skabet, så lurer der også et OL i 2016 i Rio de Janeiro. Hvis vi tager hele perioden de næste 4 år, jamen så vil vi gerne have et barn til, Juliane og jeg, og jeg skal have afsluttet mit studie. Og så vil vi også gerne, både Juliane og jeg, har også en drøm om, at vi begge to deltager i Rio. Ved OL i London i år blev Juliane Elander, som Mads er gift med, nummer 4 i sin dobbeltsculler. Sammen har de datteren Vera på 2,5, og altså planer om en mere. Man kan ikke både have et arbejde og have en familie og passe sin elitetræning. Der er en af faktorerne, der er nødt til at blive skåret ned. Så her de næste par år, der er fokus på at få passet studiet og arbejde og familien. Og så hvis vi så skal til Rio, så må det blive arbejdet, der bliver skåret ned for, når vi så skal begynde at stille kikkerten ind på Rio. 2 minutter til start. Jeg har en lille smule. Jeg har 1 minut længere pause, end jeg havde, da jeg rodede. Top elite. Familien bor i en lejlighed oven på roklubben, og det gør det lettere at organisere træning og familieliv. Men i sidste ende er hverken planlægning eller viljestyrke nok til at afgøre, om både Mads og Juliane også kan løse billet til Brasilien i 2016. Jamen, der skal en stor opbakning til fra Team Danmark og fra ROCenteret, og formentlig skal vi også have nogle sponsorer på banen. Og så skal livet også hænge sammen for dem alle 3, og måske snart 4. Der er også det i det, at nu lykkedes det jo at vinde guldet den her gang, og det kunne jeg godt tænke mig at opleve en gang til. Men det er heller ikke for hver en pris. Det er meget vigtigt for mig, at jeg kommer videre med min studie nu, og at vi får det til at hænge sammen som familie. Så over til mor. Også lige ro 1 time minutter. Så det kan også være, at de kommer til at skulle vælge, hvem af dem, der skal betale prisen, hvis ikke regnestykket går op, og hvem der skal ro i Rio. Det tror jeg bliver Juliane. Dels så har jeg 2 medaljer i skabet, og Juliane har også mange medaljer i skabet, men ikke nogen OL-medalje. Så hvis ikke der er mulighed for, at vi begge to kan ro, så står jeg gerne og holder barnevognen på sidelinjen og hæpper alt, hvad jeg kan. Gør det lige nu. Ja, så helt ind til maven. Ja, det er godt. Og en gang til. Helt ind til maven. Helt ind til maven.